trafikvidenskabs call service. Hvad kan vi hjælpe med? Nå, 3 meter ved dem. Ja, der er langt ned. Jeanette Ottesen, er det noget, du kan hjælpe med? Altså det jeg plejer at gøre, det er at svømme 50 meter fly på 25,24 sekunder og vinde VM. Ej, det tror jeg altså ikke lige er en mulighed. Har du ikke andre løsningsforslag? Det jeg plejer at gøre, det er at prøve at reducere afstanden til vandet, og så bare hoppe i. Nej, det tror jeg altså heller ikke går. Det jeg plejer at gøre, det er at lukke øjnene, synge en sang, og så gå catwalk ud over vippen. Niggas.